Har du nogensinde røget, eller kender du nogen, der har, så er det her videoen, du ikke vil misse. Der findes en skjult fjende, der kan snige sig ind på selv de mest aktive mennesker, og den fjende er KOL, kronisk obstruktiv lungesygdom. Vidste du, at omkring 3.500 danskere hvert år dør på grund af KL? Og lige nu lever mellem 3 til 400.000 danskere med sygdommen, mange af dem uden at vide det. Er du en af dem? Lad os finde ud af det sammen. Hvis du ryger eller har røget før, så hold godt øje med disse 6 symptomer på KOL. En vedvarende hoste, der bare ikke vil gå væk. Øget slimproduktion, når du hoster. Åndenød. Det kan føles som om du bare er i dårlig form. Hyppige luftvejsinfektioner, såsom forkølelser eller lungebetændelse. Væsende eller pibende vejrtrækning. Overvældende træthed, hvor selv små opgaver kan føles som en stor udfordring. Hvis bare et af disse symptomer lyder bekendt, er det vigtigt, at du ikke venter. Book tid hos din læge, som hurtigt kan teste, om du har KOL. Dit helbred er for vigtigt til at blive ignoreret.